Ja, så er jeg lidt inde og kigge på aktier igen. Og jeg har jo gået og kigget på den her længe, og den har jo som sagt gået op og ned. Den er helt nede i $51 lige i øjeblikket. $51,5. Og det er sindssygt lavt. Undskyld, jeg siger det. Det er det bare. For hvis man går lidt ind og glor på den her, og ser, hvordan den spacerer op og ned, så det er på en måned, og så hvis det tager 3 måneder, så kan I se, hvordan den har gået sig en tur op og ned. På et år, der kan I så se, hvis vi går herned, for eksempel, går herned, så er vi nede i 71, ikke? Hvis vi går helt herned, så er vi i 58, det er stadig $8. Stadig $8. Ikke? Og hvad snakker vi i dato? Der sætter vi juni måned, hvis vi går herhen, så er vi juli, september er den oppe, ikke? I august er den oppe. Helt herovre, der er i september, den er den også oppe i $74, ikke? Det er vildt, altså. Den er vild, den her aktie. Altså, der er også der er ekstremt mange med i den. Altså, hvis man går ind her og kigger og ser alle de her store Goldman Sachs er her, ikke? Vanguard er her, Morgan er her, BlackRock er her. Alle de store er her, ikke? Og det er jo ikke småting, de lægger sig ind på, vel? Vanguard for eksempel. Det er jo en kanonaktie, vil jeg sige, ikke? Hvis du går ind og kigger hernede, ikke? Strong buy, ikke? Altså, den er helt hernede. Altså, det er en kanonaktie. Jeg vil sige, at den er bedre end GameStop, og den er bedre end AMC-stock, altså. Der er så mange med i den, ikke? Altså, hvis du går ind og kigger på økonomien i den, altså, det er jo også helt vildt, altså. Vi snakker milliarder. Ikke? Ja. Det er en aktie, jeg vil klart anbefale. Men jeg hopper lidt på det der med at styre både kamera og mus. Samtidig, det bliver sådan noget forfærdeligt råderi, men jeg vil gå tilbage til diagrammet, så kan I prøve at se, hvis vi nu er vi jo, hvis du prøver at tage helt op, ikke? Så har den jo været op i over 200 i, hvornår er vi, i 21, ikke? Den 21. i 5., der har den været i 200, ikke? I 21. Så kommer så alt det her med coronafisen og alt det her, ikke? Det kommer så, hvor fanden nu vender jeg og drejer det. Det er svært at styre samtidig her. Så hvis vi går tilbage til der, skal vi 2 år tilbage. Hvor er vi henne? Herhenne. Der er vi den 11.2.20. Okay. Og der ligger den i $155, og det er midt under coronaen. Og så under coronaen, der stiger den bare helt uhæmmet. Altså. Det vil jeg sige, hvis I vil tjene penge, så tror jeg, det er ret godt bud at vælge den her aktie. Men det er jo op til jer. Det er jeres penge, om I tror på det. Jeg tror på det. Jeg har tænkt mig i hvert fald godt at købe det. Hej.